Handler du i et af landets 38 storcentre, så skal du måske til at kigge dig ekstra godt over skulderen. En ny undersøgelse viser, at det ikke er en selvfølge, at de ansatte kender til evakueringsplanerne. 57% af de ansatte er aldrig sat ind i reglerne, det viser undersøgelsen. Og det tal vækker ikke glæde hos brandvæsenet i Aarhus, som blandt andet holder øje med byens største shoppingcenter, Bruuns Galleri. Et tal på 57%, hvad siger det dig? Ja, jeg synes jo, det lyder højt i forhold til det, jeg sådan selv observerer, når jeg spørger til det. Men når du spørger ind til et brandsyn, hvad spørger du så om? Jamen, det kommer så lidt an på, fordi hvis de ansatte, det er sådan nogle stikprøvekontroller, vi foretager. Eksempelvis, hvis det er et center, hvor der er mange butikker, så er det ikke muligt at få fat i alle medarbejderne. Men kunne det så tænkes, at når I kommer ud som brandvæsen, at så folk måske pynter lidt på sandheden og siger, at de ved mere, end de i virkeligheden gør? Det kan jeg jo ikke svare på. Jeg må gå ud fra, at de svarer ærligt. Men noget tyder altså på, at de ansatte pynter lige lovligt meget på sandheden, og det får centerchef i Bruuns Galleri til at reagere. Der er nok, der har kendskab til, hvordan de skal forholde sig i en situation, så er det selvfølgelig godt nok. Vi skal jo have en dialog med vores lejere og indskærpes af det her vigtige område her. På trods af undersøgelsen fastholder centerchefen dog, at man roligt kan handle ind i Bruuns Galleri, og man ikke har observeret alvorlige fejl under tidligere evakueringer.